Hej Chris. Hej. Velkommen til Urban Spot. Tak for det. Så, skal vi gå ind og se på det? Ja. Det er... Enormt bange for, det bliver fedt. Nu har vi Chris Hermann i the building, så det skal nok rocke. Ja, far. Tak. Okay, I ruller. Godt. Urban Spot, studieinterview, roll 3, take 1. Ja, det er Chris Hermann, som jeg har lyttet til en del år efterhånden, og jeg kan rigtig godt lide ham, og jeg synes, han er en rigtig dygtig sanger, og jeg ser meget op til ham, og det bliver spændende at møde ham her i dag og sige hej til ham igen. Jeg har mødt ham før, men det er altid en fornøjelse at sige hej til Chris, jo, så det bliver spændende i hvert fald. Okay, og klar. Skal jeg klare? Er det fint nok, eller hvad? Ikke lade det. Fordi du kommer Godt nok. Mit hår stikker ud. Jamen, han formår virkelig at skabe en stemning og lægge sjæl i musikken, og han har bare sådan en god energi i hans vokaler, hans udstråling og det hele, så det spiller altid, når han er på. Det må jeg indrømme. Hvordan er det føles at være her i dag og sige, at det kommer igennem din idé med, det var dig, der foreslog, at han skulle være i musikprogrammet her i Urban Spot. Ja. Hvordan har du med det i dag? Jamen, det føler jeg mig da utrolig privilegeret over, altså. At man kan være så heldig at komme til at møde de kunstnere, som man går og lytter til, og lave et program om dem og hjælpe dem med at blive promoveret lidt rundt omkring og sådan nogle ting, så det synes jeg bare er super fedt, altså. Ja, far. Tak. Okay, I ruller. Godt. Urban Spot, studieinterview, roll 3, take 1. Ja, så hvorfor skal folk se Urban Spot? Urban Spot, det skal folk se, fordi at vi er dem, som har fingeren på pulsen og rapporterer om, hvad der sker i musikundergrunden og sørger for at få spredt det ud til folket, så folk kan få lov til at høre, hvad der rører sig i undergrunden. Så det er derfor. Tak skal du have, Alexander.